Det er jo i hvert fald også noget, vi taler med kunderne om. Det her med den overdækkede terrasse, som jo er sådan et rum, der lidt bliver en mellemting mellem at være inde og ude, hvor man ligesom får den der overgang mellem ude og inde blødt op. Der er faktisk det her også, Louise, med, at vi selvom vi har en overdækket terrasse, så er vi godt klar over, at det vil også tage noget lys ind i huset. Men det løser I jo helt elegant her med at lave den her åbning op i taget, som faktisk kaster lyset ind i opholdsstuen. Og det er jo skide godt tænkt. Samtidig så får det der vand, når det regner. Ja, og det er jo ikke tilfældigt, det er lige her, fordi det er jo lige ud fra stuevinduet, ikke? Ja. Og det er jo også noget med at komponere den udsigt, man kigger ud i. Ja. Fordi inden for stuen, så kunne man jo også godt forestille sig, at det var et træ, der voksede op igennem, eller noget her. Og så er der så det, Louise, at vi har så valgt, eller du har tegnet den her træterrasse sådan, at den går jo her fra sydsiden, altså om til direkte til aftenterrasse. Ja. Og det er jo den aftenterrasse, der har adgang direkte til køkkenet. Ja. Og det er jo med henblik på, at man kan... Det er jo, jeg tænker lidt det her, man sidder og spiser aftensmad. Og du er fuldstændig ret. Det er loungen, det her. Ja, det er gin og tonic her. Det er gin og tonic. Og så tager vi bøffen der om aftenen, eller hvad vi nu skal have. Ja, det kunne man gøre i hvert fald. Ja. Men jeg kan jo godt lide, at det hænger sammen, fordi det skal også være sådan ubesværet at gå fra det ene til det andet. Og se, man rejser sig lige fra bøffen, og så er det helt naturligt, at man går herom og får det sidste aftenhygge med. Hvis vi så fortsætter her, så er vi jo så henne, hvor vi også, apropos med, at spiseområdet, uanset om det er indenfor eller udenfor, det må godt være nærheden af køkkenet. Ja. Og det gør vi jo så ved at lave en udgang fra køkkenet der, og herud til